Pure Cosmetica er en skønhedsklinik, der kan tilbyde dig et bredt valg af vidunderlige og perfekte behandlinger. Alt lige fra ansigtsbehandlinger, pedicure, manicure og kropsbehandlinger til farvning og retning af bryn og vipper, voksbehandlinger, fysiorisk massage og wellnessmassage. Vi giver os tid og omtanke til enhver behandling for at tilsikre dig en imødekommende og uforglemmelig oplevelse. Ønsker du at vide mere om os eller om de forskellige behandlinger, vi tilbyder, så ring på telefon 33 24 95 95 eller besøg vores hjemmeside på www.purecosmetica.dk. Pure Cosmetica. Visions of perfect and powerful beauty.